Jeg har lige en kommentar, og vi skal starte med at så se noget, som jeg optog for halvanden år siden, sommeren 2019. Vi går historisk rundt, og værst var et værelse i Versailles, jeg flyttede yderdørs nok en gang. Vi er på det gamle Hotel de Proust, hvor at Henning Bars og Erik Balling skrev alle manuskripterne til Olsenbande-filmerne. Og det er jo legendarisk for Olsenbande-fans. Som man kan se, er hotellet under oppustning, og siden Proust har det så også et karavel. Så vi er spændt på at se, hvad det bliver i fremtiden. Og i en butik, bare nogle få døre længere op ad den samme gade, det har jeg markeret med en lille rød cirkel på billedet her, der ligger der en butik, og der solgte de gamle ting og sager. Man kan vel ikke kalde det antikviteter det hele, men der var meget forskellige interessante og spændende der. Og der fandt jeg blandt andet to værelsesnumre fra nogle gamle hoteldøre, 28 og 32. Ja, det er noget sin sag at sidde og læse de her limerikker ind, så her den anden dag fik jeg det ikke rigtigt til at fungere, så jeg tænkte, det var lige så godt, og så sov lidt på, og så prøve igen i dag. Så jeg gør et nyt forsøg på den her med Bas og Balling. Bas og Balling var lidt af nogle knive, fordi du til Paris for at skrive ord for ord samme hotel, og lad mig fortælle, samme værelser, 32 og 28. Og så kunne jeg godt tænke mig at også slippe at få for mange kommentarer om, at jeg måske skulle have sovet en nat mere.